Vil du være med i et lille eksperiment? Ja. Denne gang er det elektrolytter, vi skal teste smagen på. 3 energidrik. Og jeg har den første her. Og du skal vurdere på, ligesom hvis det var en vinsmagning, på farve, duft og smag, og hvad du tror er det produkt med højst kvalitet i. Det dufter af saftevand. Okay. Sådan noget saftevand, man får nede i Netto eller sådan noget. Ja. Jeg skal så smage på det. Ja. Så det der majdrik eller sådan et eller andet. Majdrik. Det kan jeg huske, jeg fik drikvand. Der var lille eller sådan noget majdrik eller sådan noget. Nå. Okay. Det smager sådan noget børnesaftevand. Okay. Ja. Så har vi den næste her. Hvad synes du om duften? Altså jeg vil bare lige kommentere, at kuløren er meget fin. Hvor godt. Men det dufter ikke af saftevand, synes jeg. Det smager sundt, uden at være ubehageligt. Sundt uden at være ubehagelig. Ja, fordi meget tit så smager det sundt noget, det smager sådan ikke så rart, ikke? Altså det smager sådan, som man tænker. Sådan noget, altså der er sådan en lille, altså sådan en grøntsagsjuice, det kan jeg ikke specielt lide, for eksempel, ikke? Men det smager ikke af grøntsagsjuice, men det har sådan en eller andet Naturlig smag. Ja, det smager, nu må du ikke lægge ordene i min mund, men det er ikke noget med at drikke. Nej. Og så tager vi den sidste her. Det er sådan meget det smager sådan lidt. Det dufter sådan lidt af børnesaftevand igen. Prøv det igen. Den smager bedre end majdrikken. Men sådan stadigvæk sådan lidt meget sådan sukker-feel. Altså jeg vil ikke bryde mig om at drikke noget specielt meget af den. Altså jeg vil sige, den er sådan lidt et sip er sådan, så jeg tænker, jeg skal ikke have mere-agtigt noget, ikke? Okay. Jeg vil ikke drikke sådan en ordentlig omgang af det. Og hvilken en af de 3 produkter vil du tro, hvis du skulle dømme ud fra kvalitet, hvad vil du så tænke er det dyreste produkt? Altså det der, det smager en lille smule som sådan et eller andet dyrt grøntsagsjuice-agtigt noget, nogen har tænkt over. Jeg synes, det faktisk er okay. Og de 2 andre, det synes jeg er sådan... de ser giftige ud, de er også lidt giftige. Altså Okay. sådan i den måde, de er på, ikke? Det virker som sådan noget, hvor der er masser af E45, E47, et eller andet. Det er sådan en god et eller andet cocktail. Er det godt nok? Kan du bruge det? Ja, det er fint. Det er jo lige efter bogen. And the Oscar goes to... The Oscar goes to den her, den røde drink, ikke? Altså den er, altså nu tænker jeg bare på, at den kunne jeg godt drikke til mad eller sådan noget. Det vil jeg synes var okay. Ved du hvad, det sjove er, at det faktisk er den billigste af de 3. Det er både den billigste og den sundeste med 100% naturlige produkter. Jeg kan godt smage de naturlige produkter, det vil jeg sige. Men jeg kan ikke forstå helt, hvorfor den skulle være den billigste. Nej, det er fordi verden vil snydes.